Hej så, folkens. En lille update her. I dag, senere i dag, når jeg kommer hjem fra skole, så vil der komme en lille update med, med mig og Jeppe, som I nok har set med, at jeg spiller med ham på ChoiceCraft. Men opdateringen er, at der er kommet en sæson. Chill Gaming med Jeppe PP Gaming, som hedder Minecraft. Ja, han har fundet en bruger hos 9. Men det var en lille update i hvert fald. Ja. Og vi vil spille på en server, som hedder CPG hedder den i hvert fald. Og så vil jeg spille på en faction server inde på Freaky Willy. Ja, det er i hvert fald de server, vi vil spille på indtil videre. Men det vil komme senere, når jeg kommer hjem fra skole om aftenen måske. Det vil komme en episode i morgen. Anden. Næste dag, måske tredje. Det ved jeg ikke. Måske kommer noget andet ud, eller have yrkes eller noget. Men glæder jeg i hvert fald til senere. Kig med. 10 minutter var den. Det var alt for denne gang. En lille update her. Men vi ses YouTube. Hej hej.